Du tegnede den? Nej, hvor er den flot. Det er din malebog, ikke også? Ja, det vil male. Ja, nu skal jeg lige prøve at se. Ej, hvor er den fin. Den der har far hjulpet en lille smule. Det er mammut. Der er mammuten, ja. Og det er også. Og det er Scarlett. Du skal faktisk holde den her, ikke også? Fordi det er far, der filmer, og far vil lave togsprog til dig, ikke også? Det er så flot. Ja, Nå, ej, du er så dygtig. Hvad? Kan du klappe? Ja. Kan vi klappe? Og sige, dygtig, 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 dygtig Scarlett. Dygtig Scarlett, prinsesse. Nej, hvor er de fine. Og hvad er der på den næste side? Hvem er det? Hvad? Det er flot. Ja, det er rigtigt. Han stopper hans møg. Han skal op af en smøg, det tror jeg ikke, han skal.